Svampe har det med at vokse under specielle træer. For eksempel er vi her ude under bøgen, og der kan man godt finde kantareller. Kantareller vokser kun under bøg, eg og nåletræer. Så når man nu kigger op, så siger man, okay, der er bøg. Så kigger man ned, så skal der være mos, og der skal være bjørnegræs, og der skal være nedfaldende blade. Og det skal helst knitre en lille smule, når man går. Så det er i virkeligheden, når man er ude og kigge efter svampe, så bruger man meget, mange flere sanser end bare synssansen.